Hallo alle sammen, mit navn er Jimmy Dyrholm, og i aften skal jeg gennemgå vores forretning i Sensino, og jeg har glædet mig rigtig meget, så jeg vil lige gå ind og gøre den klar her, da tingene nogle gange forsvinder, når man bruger Zoom. Sorry. Så skal vi se her. Så tror jeg, den er der. Sådan der. Ja, men som sagt, Sensino er de største, vi er de første, og vi er de førende inden for testbaseret forebyggende ernæring. Og vi er mega, mega stolte, at Sensino faktisk ligger top 3 i hele verden lige nu. Hvis du går ind og kigger under det, der hedder Business from Home, så kan du se, at vi ligger nummer 3 i hele verden. Vi har lige lukket vores anden kvartal med over 70 millioner euro i Sensino. Og allerede siden januar, der har vi opkøbt 5 direkte salgsfirmaer, som var gået ned om og hjem, ikke på grund af deres produkter, men på grund af de topledere, som har siddet i nogle af de her forretninger med, så vi skaber en stærk sikkerhed og en fremtid for Sensino. Så vi er mega stolte. Sensino er jo i mange lande. Vi opererer faktisk i over 130 lande. Vi har hovedkontor i Göteborg, og der sidder over 230 ansatte deroppe og sørger for alt det kedelige, som jeg plejer at sige. Men de snakker faktisk også på 40 forskellige sprog. Og vi har valgt her at bruge mennesker i stedet for butikker. Det vi kalder social selling, social entreprenør. Du kan også kalde det mund til mund. Der er mange måder at bruge. Vi ved, at vi er de førende inden for det, der sker lige nu, og mange af jer ved allerede, at der er millioner af mennesker lige nu, der mister jobs på grund af AI og robotter og alle de ting, der sker. Og det er her, Sensino kommer ind i billedet. Og det vil jeg gerne gennemgå stille og roligt med dig over den her præsentation. Vi opererer faktisk allerede i over 130 lande. Vi har også lige åbnet Kina. Vi blev listet på Nasdaq First North i 2014 og har vækstet med over 12.000% siden vi kom derop. Ørjan Sæle var faktisk den rigeste nordmand som 25-årig inden for network marketing og direkte salg, og havde en drøm om at ændre branchen, det vil sige, fordi det ikke handlede så meget om kunder, det handlede mere om at væve, og 86% af omsætningen kommer fra eksisterende kunder og nye kunder, resten af partner. Og ved I hvad, kære venner? I den her måned har vi allerede fået over 6.000 nye partnere ind i Sensino. Så vi er på rette vej, og det kommer jeg ind på lige om et øjeblik. Vores mål er at være verdens største inden for testbaseret og forebyggende ernæring. Det er en global megatrend. Vi er Netflix bare med sundhed. Det er fremtiden med abonnementssystemer. Og allerede i dag er der over 500 millioner mennesker, som tager et godt kosttilskud. Og det er der, vi kommer ind i billedet. Fordi vi ved, at 1 milliard mennesker vil blive testet. Men vi står også med det hotteste produkt, som hele verden har behov for. 97% af verdens befolkning er i farezonen omkring deres kost. Vi retter det problem op på 95% af menneskefolkeligheden ude i verden på under 4 måneder for under 12 kroner om dagen. Er det en god forretning? Ja eller nej? Det kan du spørge dig selv om. Hvis I kigger på tallene her, så har Sensino virkelig leveret siden 2005, hvor vi blev grundlagt. Der er ikke et år, hvor vi ikke er vokset mere end året før. Og det fortæller jo lidt ligesom, hvor vi er på vej hen. Covid, så mange af jer ved, hvor hele verden lukkede ned, der åbnede vi til 15 nye lande. Og det er det, der gør, at vi står meget, meget skarpt i dag. Vi har brugt 20 år på at lave 500.000 abonnementskunder. Det fordobler vi i år. Og det vil sige, at det, vi har brugt 20 år på, det gør vi på et år. Lige nu ligger vi på omkring 700.000 abonnementskunder. Vi ved, at vi rammer vores mål med 1 million kunder. Vi er slet ikke i tvivl. Men det andet, jeg synes, der er super spændende, det er, hvis du kigger med i dag som ny eller som gammel, så skal man helst ikke gå ind og kigge på et firma, der ikke har rundet over 100 millioner euro. Vi rammer en milliard lige om lidt. Vi har allerede i anden kvartal, som jeg fortalte, der runder vi faktisk over 0,5 milliard. Og det er det, der gør det her firma rigtig spændende. For alt, hvad vi stort set har sat af mål, eller vores grundlægger, vores CEO, det har vi stort set rammet plus minus med nogle år imellem. Så vores hovedmål er 100 millioner kunder i 2050. Og det her, det kommer til at ske med eller uden os, der sidder i dag. Men det kommer til at ske med de mennesker, der er sultne til at gå ud og hjælpe menneskeheden med at få det her budskab ud. For alle har behov for det, vi har. Og det er det, som du skal vide i dag, som ny eller gammel, at firmaet kommer derhen, enten med os eller uden os. Vi mangler bare nogle rigtig gode mennesker, og vi mangler endnu flere mennesker.
Og det er det, der kommer til at ske de næste mange år nu. Der kommer tusindvis af mennesker til at joine Centene. Og det er vi selvfølgelig meget stolte af. Så målet er lagt, og firmaet blev grundlagt i 5. Vi startede med gourmetkaffe fra et restaurant i Frankrig. Og da jeg selv startede i 2012, der tænkte jeg, hvis jeg kunne tjene penge på, at mine naboer drak kaffe, det var en skide god forretning. Og det var sådan, jeg kom ind i det. Jeg havde ikke anset, at det her det ville ske, at de lige pludselig opkøber et produkt, som ændrer hele menneskeheden ude i verden i dag. Vi tager det fra gættebaseret til testbaseret selvfølgelig, og det her det er derfor, vi vækster så meget. Vi har allerede en D-vitamin, der er over 1 milliard mennesker, der ikke får nok af det. Så har vi vores balancetest, hvor da det var i butikkerne tilbage i 2012, der havde de testet omkring 100.000 mennesker. Det startede i Danmark, Sverige og Norge i et normalt kosttilskudsbutikker, og i 2012, da Sensino opkøber det her produkt, da det de sælger på 5 år, det sælger vi på 5 måneder, og får i december måned 2012 10.000 abonnementskunder på vores produkter. Og i dag står vi og har testet 1,5 millioner mennesker. Så vi har verdens største blodprøvedatabase. Vi har den her blodsukkersygetest, som mange af jer sikkert også allerede har hørt om og kender til på diabetes 2. Og lige om lidt, venner, der kommer der en vanvittigt revolutionerende test, ikke kun for vores firma og branche, men for hele verden. For der kommer en tarmtest, som går ind og måler på de gode og de dårlige bakterier, og der har vi allerede produktet, der takler dette problem. Og det her produkt blev allerede skabt af vores forskere tilbage i 2014. Verden er i brand, og det kan du se lidt på billedet her, at samtlige derude, jeg tror ikke, du finder et større potentiale. Fordi en ting er at have succes med noget og tjene nogle rigtig gode penge, men at have succes med noget, der giver mening, der kommer vi ind i billedet. Fordi hvis du starter som en uafhængig partner i den her forretning og i vores team, så vil vi elske, at du har succes. Det vil sige, jo mere du har succes, så har vi succes. Og det er det, der gør den her forretning så spændende, at vi er sammen ud og gør det. Og det synes jeg er virkelig genialt setup og en rigtig fed struktur. At alle kan overhale hinanden. Det handler ikke om at komme først ind, men det handler om at skabe nogle store teams med tusindvis af kunder, hvor vi ændrer folks liv med deres helbred. Ole Eide, som er en norsk forsker, du også kommer til at se et billede af lige om lidt, han brugte 30 år på at finde ud af, hvordan kan vi få omega-3 til at blive i kroppen, og hvordan kan vi hjælpe børn med ADHD. Det tog om 30 år at knække koden. Og her står vi med en vildt fanget fisk på flaske. Og lige om lidt er der ikke flere fisk tilbage, og de har også sagt, at det er sundhedsskadeligt at spise fisk. Så vi har selvfølgelig knækket koden igen og har lavet vores egen patenterede balanceolie, men som er vegansk selvfølgelig, som kommer direkte fra algen. Det her det er vores sundhedsprotokol, det er vores bestseller lige nu ude i verden, og egentlig også vil jeg sige sammen med vores collagen boost, som er ret revolutionerende og en af de bedste, tror jeg, i hvert fald hvad jeg har hørt, de bedste PT ude i verden, der findes. Balanceolien er på forskellige smage. Der er også en, der er lavet med Trudy Frutti. Den er testet på 2.000 børn og bakket op af videnskaben. Og til børn, der siger man, at man skal have 0,20 gange deres kropsvægt op til 10 år. Til os almindelige over 10 år, der hedder det 0,15 gange din vægt. Så har vi den her fiberblind med 8 præbiotiske fibre, som langsomt tætner tarmen, helt ned til endetarmen, hvor faktisk 70% af vores immunforsvar sidder. Så har vi vores immunsupplement, som er 47 mikronæringsstoffer og 22 forskellige vitaminer og mineraler. Og til sidst, men ikke mindst, vores Viva, som hjælper på søvn, stress og humør og angstlignende ting. Og alt det, du ser her, det er biooptaget naturligt, så kroppen kan genkende det. Og vi har omkring 12, 14, 15 produkter. That's it. Men det her, det er vores bestseller. Det her, det er forskerteamet, som er bag roret. Der er faktisk også en nyere en, som jeg ikke lige har på billedet her, som hedder Colin Robertson. Han er faktisk en af dem i England, der træner de allerstørste ekstreme sportsatletikere. Og han er også grunden til, at vi har 5 eller 7 af de største Premier League-klubber i fodbold i England, som køber for store mængder af vores produkter. Fordi at din restitution bliver sat op med 45% blandt andet. Så det er rigtig, rigtig spændende, det vi har gang i. Og Ole Eide, det er manden, vi har på billedet der. Og lige nu kan jeg fortælle jer, at vi faktisk, og har været det rigtig længe, deres største kunde i hele verden. De sidste tal, jeg fik, var omkring 23.000 test om måneden, der bliver sendt op til Vitas. Det er altså mange. Så vi er virkelig på en stor mission. Tilbage i 2012, der var jeg tjener med skiftende arbejdstider.
som jeg plejer at sige, I was broke as a joke. Vi var virkelig på røven. Vi ønskede et andet liv. Vi var trætte af at være i hamsterhjulet. Jeg var tjener, min kone var sygeplejersken, og I kender historien, når mor kommer hjem, skal far på arbejde osv. Vi ønskede et andet liv. Heldigvis en sen aften i august måned kommer der nogle skønne naboer, der siger én ting til os. Jimmy og Lene, vi har en fed forretning, hvor I kan få mere tid. Og det var det eneste, jeg hørte. Rige mennesker har mange penge, og velhavende mennesker har tid. Og jeg vil våge at påstå, at de fleste, vi snakker med i dag, de ønsker mere tid med deres familie. Det tog mig og min kone cirka 3,5 år, hvor jeg kunne stoppe med at arbejde som tjener og gå fuldtid. Det har været den bedste beslutning, vi har taget. I dag har jeg teams i over 30 lande, og en ret god, stor forretning i vækst, og jeg er mega taknemmelig, fordi mine naboer viste mig den her. Det behøver jo ikke at være min historie, der rammer dig. Der er mange grunde til, at man starter. Nogle vil gerne tjene et par tusind ekstra. Nogle kunne godt tænke sig at købe deres nye Tesla, whatever, kontant, og vil spare op til det, eller whatever det nu er. Så find ud af, hvad du kan bruge det til, men de fleste kunne godt tænke sig en 5-10.000 ekstra for deres job til en start. Og det er egentlig det, vi står med her. Når du partner op med os, så anbefaler vi et af vores partnerkit. Den, som jeg ultimativt vil sige, du skal vælge for dig, som er den bedste, det er vores Ultimate Partner Kit. Der er varer for 28.000, men du lægger et sikkerhedsdepositum. Og hvorfor siger jeg sikkerhedsdepositum? Fordi du har mulighed for, når du får 25 produkter ud til dine kunder inden for et helt år, så får du alle dine penge tilbage. Jeg har ikke set andre virksomheder, der kan gøre det her. Prøv at tænke at give 10.000 kroner for at starte en forretning, som er en milliardvirksomhed, hvor du får hjælp af et kæmpe team, som har interesse i, at du lykkes. Du lærer omkring kommunikation, du lærer omkring mindset, du lærer omkring personlig udvikling, som jeg faktisk vil sige er noget af det vigtigste for mig selv, da jeg startede. Jeg fandt mig selv via den personlige udvikling, da jeg faktisk selv er barn af alkoholiker. Så jeg har brugt 8-9 år på at sætte mig selv fri, og derfor så vil jeg sige, for de fleste, der er gaven den personlige vækst inde i os selv. Fordi hvis du skal nå din mål og drømme med den her forretning, så handler det om, at du skal blive en anden udgave end den, du er i dag. Ganske simpelt, og det kræver vækst, og vækst gør ondt, men det er også super spændende, fordi vi egentlig anbefaler, at du skal blive en bedre version i morgen, end du var i dag, og forhåbentlig resten af dit liv. Så den her sikkerhedspakke er super fin og enkel. Firmaet holder pengene i cirka 12 måneder, og så får du pengene tilbage, når du har de her 25 produkter ud til dine kunder. Vi har en mundtlig autoorder. Og det bedste vil jeg sige, som jeg startede med, da jeg startede, der var det CD'er, jeg proppede ned i den, der hed CD-afspiller, hvis nogen der kan huske det. Det var der jo noget, der hed. Jeg tror, måske findes det lidt endnu. Men den her app, vi har i dag, der er over 600 timer inden for personlig udvikling, lederskab, omkring produkter, alt hvad du har brug for at gå og lytte til hver eneste dag. Alle vores topledere, der har gået vejen før os selv, som underviser inde på den her platform. Cirka hver måned kommer der 3-5 nye taler på. Vi har vores balanceolie, der også er på, så du kan tage den hver dag til dig selv på autoordre. Og til sidst, men ikke mindst, hver 4. måned sender Sensino på din autoordre en gratis test inkluderet. Alt det, du kan se her, det gør du faktisk gratis, fordi som ny partner vil vi helst ikke have, at du skal betale for det. Så lige så snart du har lavet de første 4 abonnementer, så er det her gratis. Det eneste, du betaler, det er fragten, og den fragt, du betaler, får du faktisk tilbage på din webaccount til at købe produkter for. Så det er et ret genialt system, de har fået skabt her. Når man arbejder med Sensino, hvis du skal ud og lave kunder, for jeg vil anbefale at lave et godt mix, så tjener du fra 10% til 30% på de produkter, du sælger til dine kunder. Jo flere kunder du laver, jo flere produkter du får ud, jo højere kommer du op i procentsats. Men når du bygger et team, som jeg plejer at sige, det er jo sjovere at få 1% af 100 mennesker, i stedet for 100% af din egen tid resten af dit liv på et job. Så her får du altså fra 0,5% til 15% i kommission, i bonusser, i omsætning fra det team, som du har skabt sammen med os. Det får du hver uge udbetaling for. Fra 0,5 til 15% af den omsætning, der sker i dit team. Og det er ret unikt. Så lad os nu sige, at du kan lægge 5 timer om ugen til at starte med. Jeg vil anbefale, at du finder 15 til 20 timer om ugen, så du er seriøs med din forretning, fordi så får du den også til at virke som seriøs. Men lad os sige, at du har 25 mennesker i dit team, som bruger 5 timer om ugen. Så bliver der altså brugt 125 timer i din forretning. Så i vores virksomhed, der er det lavet til at gå rigtig, rigtig stærkt. Den her forretning kan godt lide fart. Så hvis du får en stor gruppe af mennesker, der bare laver lidt hver dag over nogle år,
så har du et kæmpe, kæmpe forretning. Og et imperium af en virksomhed. Hvor du ikke bare sidder måske med 10, 20, 30 eller 100 kunder selv, du har været at lave, men så har du måske hjulpet 500.000 kunder. Fordi du byggede et stort team med en masse skønne mennesker, som gik ud og gjorde det her til deres levevej. Og det er det, der er tusindvis, der allerede er i gang med, og folk, der allerede har gjort. Så ganske kort, hvis vi bare tager A-teamen, så har du faktisk en royalties indtjening her, 13.500 om året, fordi du har hjulpet måske mellem 7 og 9 personer til at få sundhedsprotokollen, de her 3 produkter. Og, så det her det er ikke et job, det er en royalties indtjening. Du laver jobbet en gang, og du bliver betalt igen og igen og igen. Jeg startede rigtig mange kunder op, da jeg startede i 12. De køber stadigvæk i dag. Det er altså smart. Og det er derfor, jeg siger til jer, at vi er Netflix bare med sundhed. Så hvis du er en af dem, som bare vil hygge dig med lidt kunder og lave dine egne produkter gratis selv også, fantastisk, så kan du gøre det. Men hvis du er en af dem, som kigger med nu og tænker, prøv at jeg vil gerne gøre det her til min levevej, for jeg ved godt, at de næste 3-5 år, som jeg snakkede om lige før, der bliver millioner mennesker fyret, og jeg er måske også i risiko for det. Så der er ikke noget sikkerhed i dag, kære venner. Hvis du ønsker sikkerhed, som jeg plejer at sige, mildt sagt, så gå i fængsel. Der er ikke sikkerhed. Men du kan skabe en sikkerhed med Zinzino, fordi vi er på vej derhen allerede, og der er allerede mange, mange tusind mennesker, som har skabt den her sikkerhed for dem selv og familien. Og det er derfor, vi leder efter flere. Så hos os, der har vi et faststart-program, som jeg ganske simpelt vil gå forbi her, og så du kan se det, inden jeg er færdig her, det er, vi kan godt lide grønne donuts. Ikke donuts, du spiser, de smager sikkert også godt. Jeg er ikke så vild med dem, jeg er mere vild med honninghjerter. Det er så en anden snak. Men de her donuts, dem kan vi godt lide grønne. Og første skridt, det er, at du skal have dine første 4 kunder. Og det viser dig nu. Fordi den her faststart-plan, den er til dig. Om du er ny eller gammel, hvis du forstår det, jeg viser dig nu, så ved du og forstår du, hvor hurtigt og hvor stor du kan bygge den her forretning, lige så stor du vil have den. Som jeg altid plejer at sige, jeg siger det på engelsk, for jeg synes, det lyder meget, meget federe. Anything is allowed to be done if it's simple and fun. Jeg gentager mig. Anything is allowed to be done if it's simple and fun. Det her, det skal være simpelt. Det skal være sjovt, og det skal være noget, alle kan gøre, så det kan duplikeres. For vi kan ikke duplikere hinanden. Vi kan duplikere en standardiseret præsentation, og derfor er jeg ikke for at uddanne dig i dag. Jeg er her for at inspirere dig. Og når du forstår det, så kan du lave fuldstændig den samme. Du bliver bare hjulpet i starten, hvor at man over tid sidder du på møde og lytter med, og på et tidspunkt så tager du første del, og så tager du anden del, og så er du selvkørende. Men bruger dit team på trevejskald og historier og så videre. Så nu ser du ganske simpelt, hvordan det her det skal gøres. Det er dig. 4 abonnementer. Jeg vil anbefale, at du tager dem til dig selv, hvis du vil være din egen bedste kunde. Du skal jo have produkterne alligevel. Hvis ikke, så laver du sikkert med nogle rigtig gode kunder. Men er det gjort inden for 30 dage, så får du 750 kroner og en gratis autoorder. En app, et produkt og den her test, der kommer hver 4 måneder. Så går vi ud og starter 2 venner op. De fleste har som regel 2 kammerater eller 2 veninder, der vil elske at gøre det samme som dig. Og hvis du siger god for det, så siger de også. Det vil sige, at de 2 første er faktisk som regel de nemmeste i netværket at få med sig. Lad os sige, at det er 2 partner, du starter op i dit netværk, som selvfølgelig også vil have Ultimate Partner Kitten, fordi monkey see, monkey do. Så hvis du tager den bedste pakke, hvor der er det her investeringskit, hvor der er penge tilbage garanti, så gør de selvfølgelig også. Så har du 3.000 kroner i en startbonus. Så går vi ud og hjælper de 2 med at få deres 2 partnere. Og så har du 9.000 kroner i en startbonus her. Så går du fra dine 4 abonnementer op til 10, og så længe du har dine 10 abonnementer inden for 120 dage, så bliver du ved med at have din autoorder gratis. Og prøv så at se her. Så er der kommet noget kontantbonus, så er der kommet noget fra dit team, den vil også have hjulpet videre der. Så er der kommet noget enrollment bonus, så har du fået en ny titel, og alt i alt ligger der 18.750 kroner. Zinzino er det eneste firma, der udbetaler så mange penge i startbonus. De investerer rigtig mange penge i firmaet her for det her. Min rekord i mit team, det er en fra Bristol. Han var 20 år, og han gik ud og gjorde det her på 10 dage. Og det eneste, jeg sagde til ham, da vi holdt rigtig mange møder, og det var mega sjovt, han sagde til hans venner, enten så kan I se mig gøre det, eller så kan I gøre det med mig. Og det var sådan, han fik rigtig hurtig succes. Så man behøver altså ikke at bruge 120 dage. Man kan nøjes med at bruge et par uger, hvis man har lyst til det.
Så det her er egentlig en silverfabrik. Og hvorfor siger jeg det? Fordi vi alle sammen kender McDonald's. Og ved I hvad? McDonald's er jo ikke deres store succes på grund af burgerne. Det er fordi, de er på hver hjørne. Og det her det er et franchise, hvor alle lærer, hvor meget ketchup der skal på, hvor mange gram bøf der skal, og så videre, og så videre. Alle sammen kan. Det er det samme her. Det er faktisk det, du står med her. Det er et franchise-koncept. Og derfor skal det være simpelt og sjovt. Derfor, når folk spørger dig omkring produkterne, så skal du bare kunne dele en video. For der er jo en grund til, at marketing har brugt flere 100.000 på at lave de fedeste videoer på 15-20 forskellige sprog. Du kan også sagtens få en i dybdegående, hvis du har en grøn person, der vil vide noget. Selvfølgelig så inviterer dem ind til nogle af dine sundhedseksperter. Men det er nok med videoer. At du sender en video og siger, søde skat, hvis jeg sender en video på 3 minutter, vil du se den og ringe til mig bagefter. Så har du måske der en kunde. Hvis hun vil vide lidt mere, så lad hende høre nogle historier fra teamet. Så det her, det handler om duplikation, og det er vores silverfabrik. Hvis vi hjælper 4 i vores team til at ramme silver, ligesom vi lige gjorde med dig, så bliver du eksekutiv. Det er bare et titel, vi har. Det er nogle sjove navne, vi bruger her. Og som eksekutiv, der har du 6.000 om måneden. Du kan godt ramme en ny titel ved, at dit team vokser ret hurtigt. Men hvis vi snakker om den stabile indkomst, så er det omkring 500 kunder, der skal ind i dit team. Så har du den her stabil. Lige meget om du er på ferie, lige meget om du er ude at rejse, lige meget hvor du er henne. Fordi at den er bygget op rigtigt. Så hjælper vi 4 til at blive eksekutiv, så bliver du diamond. Der ligger du på cirka 2.000 kunder i dit team. Så er den stabil her. Der er nogen, der stopper her. Jeg vil anbefale, og måske, hvis du tænker, jeg kan næsten stoppe på 30.000 på mit job, så synes jeg, du skal gå op og tjene 50 eller 60.000, før du stopper. Fordi ellers så bliver du needy. Vi skal ud og formidle det her, og husk nu det her, det er en frivillig organisation. Vi skal lære at lede os selv, før vi kan lede et team, og vi skal ud med hjertet og bare formidle. Det her det er ikke pistolsalg, det er relationssalg. Så det er super vigtigt, at vi går ud med hjertet og fortæller folk, hvorfor vi selv er gået i gang. Så hjælper vi 4 i vores team til at blive diamond, så bliver du crown. Og det her det er kun starten. Der er tusindvis af crowns i Sensino i dag. Jeg tror faktisk, vi er næsten oppe på 1000 deromkring, og har rigtig, rigtig mange diamonds. Det her det er en af grundene til, at jeg startede, fordi jeg kunne godt lide det her med, at vi skulle hjælpe de andre videre for os selv at komme videre. Så den her branche er desværre meget, meget misforstået endnu, men det er derfor, at du kan tjene rigtig mange penge og få bilbonus i stedet for cykelbonus, fordi du uddanner dig selv om, hvad er direkte salg, hvad er network marketing, hvorfor er det, vi går ud og hjælper folk til succes, og ikke bare læner os tilbage, fordi det kommer aldrig til at ske i den her forretning. Så crown er starten. Til sidst vil jeg gerne vise dig den her stige, og bare lige have dig til at kigge. Jeg ved godt, det er ret vildt, og det er ikke sikkert, at du kan være med på det plan lige nu, men hvis du kigger på titlen President, og de her karrierestiger, du ser her, det er om måneden, man tjener det her, det er meget lavt sat, så kan jeg fortælle dig, for 3 år siden, der havde vi 7 presidents i Sensino. I dag har vi 22. Og hold fast, nu går jeg endnu videre. Om 10 år, kære venner, der er 500 nye president. Du kunne være en af dem. Det kommer til at ske. Enten er det dig, eller så er det en anden. Jeg håber, det er dig, og jeg håber, du blev inspireret af min præsentation, og jeg vil rigtig gerne høre fra 1 til 10, hvor 1 er totalt skod, og 10 er det bedste. Skriv lige ind i chatten, hvor det var hen, og så er jeg sikker på, at den person, der har inviteret dig, vil følge op på dig og tage den derfra. Tak for mig. Jeg håber, jeg inspirerede dig big time, og vi ses igen på næste tirsdag kl. 19.30. Mange tak.